Og det vi ser her, det er på Stensballe Skoles SFO, der er med i byens leg. Og de er ved at lære, hvordan man kan bruge en ellers ret trist og grå skolegård til en masse spændende aktiviteter. Det her, det er legen går over elven. Vi har markeret med kridt en masse åkander, og løberne må kun berøre åkanderne, når de springer over, som vi ser den unge mand her, og så på gyngestativets kant, mens fangerne med tørklæder, de må fange, de kan gå på vandet. Og det vi træner, det er jo en masse motorik, og kondi selvfølgelig, men også samarbejde imellem fangerne, men også imellem holdene. Vi kan jo tydeligt høre, at holdene samarbejder og satser ligesom småfuglene på at flyve i flok, og så er der nogen, der overlever. Ja, ja, det er antallet, der beskytter, det er ligesom småfugle og småfisk. 90% af alle skildpadder når jo aldrig i mål. Nej, men de 10% gør, og det er dig, Knud Erik. Nej, det var det ikke alligevel. Og det er en leg, som man så allerede på mandag kan gå i gang med at bruge her i skolegården, i SFO-tiden, og også i de 45 minutters bevægelse, som jo er en del af den nye skolereform, hvor vi har talt om, hvilke redskaber kan man som pædagog have for at lave enkel og hurtig, høj puls og fysisk aktivitet. Og som sagt, den her leg er en ud af cirka 10 lege, vi har haft her til formiddag på det her vejledningsbesøg her på Stensballe Skoles SFO. Tak herfra.